Alexa! Tak, fordi jeg må låne dig lidt. Nå, men selvfølgelig, skat, selvfølgelig. Fedt. Og det er fedt, du kommer hele vejen herover for at se showet. Det er super. Jeg går meget tumle over med, altså, en ting er at lære sangtekster og sådan noget. Piece of cake. Ja. Det kender vi, ikke? Ja. Det der med at lære en tekst. Ja. Og bare kigge på det skrevne ord og få det ind. Ja. Under huden, det har jeg virkelig, det bruger jeg meget krudt på, hvordan. Ja, virkelig forstå det, og hvordan man tolker det. Præcis. Ja. Og så synes jeg, det er jo ekstra omfindeligt, fordi at du er her. Ja. Ikke? Og alle har, ved, hvordan du er, og altså, kender din person og din karakter. Ikke? Ja. Det synes jeg, det er alligevel noget af en mundfuld at skulle at det er en udfordring. At gøre det. Ikke? Ja. Men jeg kan heller aldrig nogensinde glemme Martins ord, som jo skriver manuskriptet. Mm. At det er første gang, at han skriver et manuskript om en person, der er levende. Ja. Ja. Og så røg det bare ud af munden på mig. Ja, men hold kæft, hvor er jeg også taknemmelig for, at jeg er det. Ja. Ja. Men det må også være svært. Fordi selvfølgelig er der jo dramatiske ting, som stadigvæk er så private. Mm. At, ja. Og de lever stadigvæk, de folk, som det handler om. Præcis. Ikke? Ja. Så der, man må jo ligesom trække en streg et sted og sige, her går grænsen. Selvfølgelig. Ja.